Okay. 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 Så de vil gerne ud og hente ud. Ja. Jeg havde ikke forstået, at de var så stille, men så er det fordi, du har været inde med dem. De har bare stået brede, fordi i sidste uge var de ude. Åh, det er bare lidt godt liv. Så er de bare glade. Mm-hmm.